Hej. Hej så. Vil du ikke lige like vores forhold? Jo. Tak. Så mangler du kun 75. Jen. Hey, længe siden. Ja, det er sgu rimelig lang tid siden. Vil du ikke like min trøje? Jo. Tak for det. Jeg er glad for. Du var slet. Hejsa. Hejsa. Vil du ikke lige like mig? Jo. Takker. Det var så lidt.